De har fundet en deroppe, som kan føre jer sikkert frem. Og de siger, at folk derfra, de har flere hundrede års erfaring med vejret, floderne og gletsjerne. Øen er helt anderledes end Danmark. Folk der, vejret, vinteren er helt forskellige. Ja, I passerer jo nok ikke lige forbi vulkanen. Det kan godt blive svært at aflæse floderne, som kan stige mere end normalt. Folk siger, at vulkanen den udsender en stank. Som om at jorden har skidt i bukserne. Jeg ved godt, at din opgave indimellem kan forekomme gigantisk. Der er jo ikke nogen, der bilder sig ind, at det bliver nemt. Og derfor blev du udvalgt. Men glem det, og tænk på apostlene, der blev sendt ud for at prædike for verden. Denne elendige, ynkelige flok ensomme mænd. Men de gjorde det. Og af den grund er ingen opgave umulig. Og derfor er din opgave heller ikke umulig.